skal vi nu? Ja, den har slået sin arm. Den han er faldet i søvn på den, så den sover. Okay. Hestegård? Ja, og den der kører rundt om en nød. Nej, det skal vi ikke. Vi skal bare lege på legepladsen. Der er der parkering. Men hvordan kommer man derind? Jeg har der helt. Hvorfor skal vi holde lige med her? Vi har ikke noget andet valg. Men rigtig dejligt er vi måtte. Ja, det er det. Kan I høre den lyd der biber? Ja, det er en... Det er en lastbil, der bakker. Kom du lige op til mig? Ja, det er løbebane. Det er sådan, vi kommer ind i Safa Park nu. Nå, ham der, han sælger billetterne. Det var avanceret. Og det var meget sjovt. Vi købte billetterne inde i den der bil. Fordi kontoret er lukket, så sælger de billetterne inde i sådan en bil nu. Og prøv at se, hvor meget der bliver bygget derom. De laver broer og alle mulige ting inde i vores fine Safa Park. Men er I klar til at lege? Så lad os løbe over på legepladsen. Hej. Hej. Hvad laver du? Ja. Nej, hvad nu? Der er nogle vildt fede ting. Og så er sådan en legeplads, der er højere end dig. Ja. Og det der må ikke være den lægge højt. Skal du prøve den? Hvad har du fundet? Er det en hest? Ja. Pas på, den er vild. Er det sjovt? Ja. Det er et større arbejde. Hej så. Nej, jeg gider ikke, du kan selv løbe. Skal jeg prøve at løbe nu og se? 1, 2, 3, go! Så går vi hele vejen op fra toppen af, okay? Og så skal far trille. Især bilen den er vigtig. Okay, klar? 3, 2, 1, begynd! Jeg bliver rundt der. Men du skal gå hele vejen ned. Du ruller siden af en stop! Jeg kan da ikke styre det. Forsigtig, forsigtig, forsigtig. Hvad er det? Nå, vi går bare forbi dem. Du skal ikke være bange. Kom, du skal ikke være bange for dem. Vi går forbi dem. Skatter. Det var nogle vipse. Er du ikke bange for vipse? Nej. Åh, du er meget modig. Vi skal
What? Skal jeg fange jer? Fanget. Daddy likes disco show. Disco show. Yes. Det er en helt ny stil, vi ikke har set før. Wow. Prøv lige at se den her bro. Den er ikke kæmpe stor. Hvad er det for en orm? Hvad er det for en fræk orm? Så se. Der er tungen. Der svinger tungen. Der. Så må jeg glemme at tage den tilbage. Der er også en legeplads. Og der er en klan. Og der er en kører man op til tungen. Og se der. Der er togstation. Og se der, man kigger efter, man tager. Hvis jeg fanger det, så kan man fange en svane. Ja, hej.